Hvorfor stiger du sådan? Hvordan? Som om du ved noget om det. Det er faktisk et utroligt sjældent erhverv. Du skal ikke stå der og grine fjollet. Jeg griner ikke. Jeg spurgte bare, hvad skal vi have at spise? Ja, ingenting. Jeg kan ikke huske, hvad tingene hedder. Nej, altså, du må jo huske, hvad du har fået at spise i dag. Den var rund og orange, og den smagte helvedes til. Det er en appelsin, Rebecca. Nå, var det det? Jeg har også travlt. Hvad er det, så du laver? Det er så en æggevarmer. En æggevarmer. Hvad er det dog for et menneske, jeg lever sammen med? Hvad er det, jeg har gjort? Som om det ikke var svært nok i forvejen. Jeg ved ikke mere. Du er ikke nogen kvinde, og jeg er ikke nogen mand. Gilbert siger stop. Gilbert sætter grænser. Her går min grænse. Vi må videre begge to, Rebecca. Og herregud, hjælp! Hvorfor står du det hele tiden der og råber om hjælp? Jeg magter ikke opgaven. Jeg har ikke fået noget på den dumme i 6 måneder.